Så igen Faxe, der forsøger sig som igangsætteren. Pinget. Laudrup går godt. Peter Møller. Oh. Og det er bestemt en af dem, der skal udnyttes. Dejlig aflevering fra Brian. Perfekt aflevering. Sådan er han ikke for ordentlig ramt på den her. Ja, det kan du godt være noget med lidt nærmere. Også det. Men vi må håbe, han ikke lader sig gå på af den, for der skal nok komme flere af de chancer. Laudrup. Så må der dribles, og det bliver der. Første mand. Kom han lidt forbi John Jensen. Sparkestad. Og det er et godt skud der. Og nej, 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 nej. Og der er langskudsmål af John Faxe Jensen. Det var det værste, der kunne ske, at han scorede. Foran med 1-0. For det. 11 minutter er der gået. Og det lignede nærmest den fra EM-finalen. Nej, det var et flot spark af John. En kanonmål. Og så kan det godt gå hen og blive rigtig festligt det her. Bare ikke for Khaled Musta, albanernes målmand. Det er længe siden, vi har set så flot et mål på landsholdet, hvis vi da lige for en stund glemmer dit mod Spanien. Peter Møller. Men det kommer der. Målscorer Frank Pinget. Sørger for 2-0-føringen. Frank Pinget, der jo havde visse vanskeligheder efter kampen i Irland. Det er i hvert fald med at komme i seng til tiden. Siger pænt undskyld til Richard Møller Nielsen med dette udmærkede mål. I hvert fald bombesikker afslutning fra Pinget. Og igen chanceløs Khaled Musta. Og det her, det kan godt gå hen og blive målfest nu. Ja, det ligner det efterhånden lidt. Vilfort forlænger, og der er den. Ja. 3-0. Målscorer Peter Møller. Den satsning, som en anden Møller med fornavnet Richard Gorto har fået frugt. Angrebskonstellationen med Frank Pengel og Peter Møller har foreløbig udløst et mål til hver. Og vi er altså på 3-0 nu. Og så er der nok meget store problemer for albanerne med at hive sig op. Det er et klassisk mål. Kjeldberg igen. Med oppe. Michael Larsen. Oh. Og der ligner det. Hun ægte også i straffe. Det er lige nede. En hækning. Den får man ikke, når man fører 3-0 åbenbart. Lad os se, hvad der foregår. Det er altså Michael Larsen. Jo. Der er klokkeklart straffespark. Vilfort ved den nærmeste stolpe. Klar til at forlænge igen. Og det gør han, og der er Pinget endnu en gang. Målet identisk med det, vi så tidligere. Ja. Vilfort med på en snitter, Pink med på en header. Og scorer sit andet mål. Jeg tror, det er albanerne ikke har lært af det foregående. Ja, okay. Det er altså, så vil de nok have flere point i gruppen, hvis de har lært deres fejl. Men det bliver en sjov aften, det er helt sikkert. Og her er første halvleg. Slut. Den første halvleg, der blev på 4 gode mål. Igen en aflevering med visioner fra Laudrup til Pinget. Peter Møller. Flot angreb. Og Pingets aflevering er også, som den skal være. God aflevering til Vilfort. Martin Johansen. Ja. Og lige nettaget. Det var blevet en drømmedebut. Det var ikke nogen nem bold. Og Dirke i retning mod målet. Ja, flot taget med. Rigtig god boldbehandling. Fem albaner mere op i feltet. Han er fri. Og der er masser af plads til flugter fra Onelli. Men hvis vi vælger den positive side, så er det i hvert fald albanernes største nederlag på udebane i denne turnering. Det har nok været en bedre fornemmelse at være gå fra banen, efter at have scoret fire mål i anden halvleg, og så måske ikke i første halvleg. Nu er det en lidt flag fornemmelse, tror jeg også, for tilskuerne, de går ind på. De har måske sat næsen op efter mere.